Ja, mit navn er Stig Billebrahe Selby, og jeg ejer og driver på Østfyn. Og vi er ramt, eller vi er belastet, vil jeg kalde det, med en gasledning, der hedder Baltic Pipe, som går fra Polen, eller fra Norge til Polen, og skal forsyne Polen med gas de næste mange, mange år. Ledningen her er planlagt til at gå igennem et meget berømt og kendt i arkeologkredse bronzealderfelt med kogegrupper, i hundredvis faktisk Europas største kendte forekomst. Det ligger i lange lige rækker, og de er 3.000 år gamle. Og her har man så forsøgt at lokalisere, hvad det er, man kommer til at ødelægge. Det kan man se alle de her gule pinde i de her søgerender, man har lavet. Og det er kogegrupper, som går 1,5-2 meter ned i jorden, og de bliver så gravet væk i det felt her ved det cirka 32 meter bredt bælte tværs igennem feltet, som bliver registreret og gravet bort. Og det er jo et meget stort indgreb i vores arkeologiske kulturarv, som forsvinder for evigt. Vi er medlem af noget, der hedder Malta-konventionen, som egentlig skulle sørge for, at landene beskyttede deres kulturarv. Og det har Danmark også skrevet under på. Men det ser man fuldstændig bort fra, når man laver sådan et anlæg her. Man har masser af muligheder for at køre den udenom, men nej, man har simpelthen trukket den lige linje og kører sin ledning tværs igennem det her fantastiske felt, som nu forsvinder for evigt. Det er meget beklageligt, og jeg synes, det er en skandaløs ting, at man ikke forholder sig til de aftaler, man har lavet med sine andre medlemslande i Malta-konventionen. Feltet kommer ikke igen. Det er som sagt 3.000 år gammel, og farvel arkeologarv. Jeg synes, det er forfærdeligt. Tak.